fucking sol. Er I med i aften, eller hvad? Min far han klipper totalt ud, så vi bliver bustet. Okay, du tager bare med. Hvis det ikke var dig, hvem var det så? Så stikker sol. Jeg sagde til dig, du skulle holde dig væk fra det lort. Ja. Kan du ikke fortælle mig, hvordan du har det? Det er lige meget. Men man har lige fortalt, at en skidespræk. Altså, det har man. Men sådan noget kan jeg jo finde på at stå og sige til en nede på legepladsen. Så gruppen, det er en komediefilm. Feel good. Ja, virkelig. Komediefilm, ja. En romcom, uden at det er to kærester, der skal finde sammen. Jamen, det er en film, det er en komedie om fællesskab og... Ja. Altså, om en mødergruppe, men selvom man ikke har børn eller kender til en mødergruppe, det kan være en mand og en kvinde, det er lige meget, så er det alligevel interessant, fordi der er andre ting. Altså, det er interessant at se, hvad de snakker om, og hvad de tænker, og alle de her ting i en mødergruppe. Men udover det, så er det venskaber, konflikter, kærlighed, forhold, som man kan relatere, ja, som alle kan relatere til. Det handler meget om også at finde tilbage til der, hvor man kommer fra, at det måske ikke altid er så skidt endda. Vi løber nogle gange lidt stærkt væk fra vores rødder, og det behøver man ikke altid. Det handler det også om. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så er der en masse dejlige babyer med, som simpelthen er så mega cute. Altså. Jeg har inviteret Line med i mødegruppen. Gud, hej. Vi talte ikke om dig. Det var bare... Ja, okay, vi talte totalt meget om dig. Ja. Jeg har en sindssygt god mødergruppe selv, faktisk. Men jeg har hørt, at det ikke altid lige er tilfældet. Har du det nu? Ja. Og vi fester sammen og alt muligt. Vi er meget forskellige. Det er jo det, jeg synes, der er det fede ved mødergrupper. Det er, at man tit bliver kastet sammen med en masse forskellige mennesker, man på rigtig mange andre parametre måske ikke har så meget til fælles med. Men netop fordi man ikke har så meget til fælles, faktisk kan hjælpe hinanden med de svage steder, man måske har som forældre eller menneske. Jeg har et barn på 2,5 år. Jeg har aldrig været i en mødergruppe. Og uden at have været i en, så er det bare ikke mig. Altså jeg føler, at det er sådan lidt, ikke for at sammenligne hunde og børn, men det er sådan lidt, ligesom hvis du går tur med en hund, så føler jeg sådan, så er du sådan tvunget til at snakke med andre hundeejere. Og det er bare ikke mig. Altså jeg er sådan mere, det skal ske naturligt, sådan, hvis vores energi passer og sådan, ja, du ved, ikke? Helt sikkert. Altså, ja, så nej. Er det rigtigt, at du fik kejsersnit? Ja. Kæft, bare det var mig, mand. Jeg flækkede helt om i møllen. I møllen? Ja. Altså, mine skamlæber, de var lige så hævet som 2 bananer. 2 bananer og et blomkål. Et blomkål? Ja, hæmorriderne. Nå. Ja, det burde være dødsstraf til sundhedsplejersker, der anbefaler, at man tjekker sig selv med et spejl. Ja. Man kommer så aldrig over synet. Vi snakkede ret meget om, hvor meget vi skulle udlevere i forhold til, hvad man udleverer normalt i mødergrupper. Fordi det er ret meget, der bliver sagt i mødergrupper fra ret tidlig start. Og jeg ved ikke, om det er, fordi man er hormonfyldt, når man lige er født, og man bare intet filter har. Eller om det... jeg ved ikke, hvad det er, der gør det. Jeg har ikke været med, der er sådan en det. ekstra aura omkring mødergrupper, som gør, og især kun dem, der fungerer, hvor man kan nærmest tale om alt, og så gå hjem og i øvrigt tænke, hvad fanden er nogen hedder hende der også er med? Altså, hvor man nærmest ikke kan huske navnet på dem, man er i mødergruppen med, men man har lige fortalt, at en skidespræk. Altså, det har man. Men sådan noget kan jeg jo finde på at stå og sige til en nede på legepladsen. Jamen, det kan jeg jo. Altså, du behøver ikke nogen mødergruppe. Nej, det kan jeg altså godt. I'm sorry. Hvis jeg står og snakker med en, sådan, og jeg har set hende et par gange, så kan jeg altså godt finde på at sige sådan noget. Ja. Altså. Men det sjove er, at de bliver sådan lidt overrasket, men alligevel så synes de, det er meget fedt jo. Fordi det er sådan lidt, det snakker man ikke om, hvor jeg bare sådan, det er da meget normalt. Altså, hvorfor snakker man ikke om det? Ja. Ikke? Altså. Ja. Det er jo ikke alle, der har lige den nej, det er rigtigt. I kroppen. Det er bare mig. Jeg synes, vi var gode sammen. Og jeg synes, vi var gode vi til at hyggede, vi havde det alle totalt de sjovt. børn. Der var virkelig mange børn, og det er... Ja. Der er jo mange, der mener, at man ikke skal filme med børn og babyer. Nej, børn og dyr. Ja. Fordi de er fuldstændig utilregnelige, og det er de også. Ja, det er virkelig en dårlig idé. Ja, det er det. Så det er overraskende, at vi fik så meget materiale alligevel. Vi var ret optimistiske. Jeg tror, alle var i starten med masser af billeder. Vi skal have børnene med i alle, og du skal bare sidde der. Og så fandt vi hurtigt ud af, altså man har kun de der timer om dagen, og vi skal nå nogle ting, ikke?
som de skal have hjem i klipperummet hver dag. Ja. Så blev vi sådan, okay, hvis altså den her baby, det er den, der kan holde ud længst, ikke? Så tager vi den nu, og så endte det bare med, selvom der var mange af os, især Mariana, hun var lidt babyglad. Marianas baby var meget glad. Ja, det var heldigt. Ja. Martins baby var mere følsom. Ja. Jeg havde den sødeste baby. Nej. Ej, han var virkelig sød. Lille Valdemar. Og rødhåret. Vi kan godt afsløre, at i pauserne tog Mariana sig af sin baby. Som den eneste, tror jeg. Og vi andre gav dem pænt over til deres forældre igen. Ja. Men hendes baby jeg tror aldrig, vi har hørt hendes baby græde. Aldrig, nej. Aldrig. Han var bare sådan her. Han var meget happy. Hele tiden. Altså, helt vildt. Det var hun også. Ja, det var hun også. Det er den ind i 3 tempi, kan man sige, fordi vi har barometret, og det står lige her. Det er Ståle-barometret. Yes. Det første klip, jeg viser dig, det er en forholdsvis rolig Ståle. Der kan man forstå, hvad det er, han siger. Så er der en mellemståle, og så er der en hissig Ståle til sidst. Ja. Er du klar? Jeg er helt klar. 2 rigtige ud af 3 mulige giver en kop. Godt. Her kommer den første i Kan du forstå det? Ja, det surtere Nikolaj kommer i form, dess bedre er det jo, dess større blir konkurrencen, men han trenger ikke å stresse. Nå, Laura Christensen, hvad siger Ståle der? Han sagde noget med, at Nikolaj ikke skulle stresse, så vidt jeg forstod. Ja, vil du se klippet igen? Ja, det vil du må gerne se klippet igen. Tak. Ja, det surtere Nikolaj kommer i form, dess bedre er det jo, dess større blir konkurrencen, men han trenger ikke å stresse. Det er noget med, at det er synd, at han ikke kommer... Jeg kan ikke høre, hvad det er, han siger bedre frem. Men han skal ikke stresse. Modtaget. Jamen lad os prøve at se, hvad det er, Ståle egentlig siger. Ja, det surtere Nikolaj kommer i form, dess bedre er det jo, dess større blir konkurrensen, men han trenger ikke å stresse. Eller, jeg vil godt være sød ved det, men jeg giver dig simpelthen ikke et point. Nej, men det skal du heller ikke gøre, fordi det var absolut... Han var også... Det gik stærkt. Jamen prøv at høre. Ståle er den sværest forståelige nordmand i Danmark. Og sådan og også i Norge. Ja, præcis. Ja. Nu skruer vi lige op for barometeret. Kører vi den op i midten, som man siger. Rykker måske op i midten-Norge. Ja. Siger man det i Norge? Midten-Norge? Midten-Norge. Det ved jeg faktisk heller ikke. Ej, jeg tænker, jeg har været der et år, og jeg kan ikke svare. Spørgsmålet er, kan du forstå det? Ja. Hvad synes du om holdets indsats ellers? Nei, defensivt er det bortimot prikkfritt, og vi står godt imot på dødballer. Vi jobber stenhårdt, og vi slipper dem ikke til noe før altså, de har én sjanse i hver omgang. Ja, det er mandag aften, så skal man altså spidse ører. Er du sindssyg, mand? Må jeg høre det igen? Ja, du må godt høre det igen. Jeg kan ikke høre, hvad han siger. Det går også sindssygt stærkt. Lad os prøve at se, hvad Ståle han egentlig råber. Nogle halte tryner ut på her, altså! Jeg vil have tid med! Jeg skal til semifinal, og jeg er afhængig af dere! Eller faen meg fett og varme! Okay. Men jeg kan godt lide udtrykket haltetryner. Det har jeg aldrig hørt før. Og også fordi vi har jo en her af oversættere, der kan alle sprog i hele verden. Og vores norske oversætningsdepartement har til syden også givet op, fordi de har ikke kunne finde en en-til-en oversæt. Altså, de har ikke kunne finde det danske ord for haltetryner. Jeg synes, at det er et fedt ord. Vi kan da også, altså man forstår godt, hvad han mener. Altså, de løber for langsomt jo. Ja, det der er det. Vi kan lige går jeg ud fra. Altså, det må være det. Lige se klippet igen. Nogle halte tryner ut på her, altså! Jeg vil have tid med! Jeg skal til semifinal, og jeg er afhængig af dere! Eller faen meg fett og varme! Men det er også fedt, at han siger, at jeg skal i semifinalen. Ja, præcis. Jeg skal simpelthen have den semifinal. Ja. Men jeg forstod det ikke. Det gjorde jeg altså ikke. Nej, det gjorde du ikke, Laura. Så indtil videre har du faktisk ikke fået en kok. Nej, men så må jeg jo bare komme igen og få en. Ja, lige præcis. Det var, kan du forstå det? Der er ikke noget ret. Jeg hedder Julie R. Ølgaard. Jeg hedder Laura Christensen. Niel Rønholdt, og vi er jo alle 3 skuespillere, udover vi er Nips-kanalen. Nips er os. Jamen Nips er jo noget, vi startede for utrolig mange år siden efterhånden, tilbage i 2005. Og det er jo mærkeligt, fordi vi er så sindssygt unge, så man tænker, hvordan startede de 3 noget? Ja, de var 5 år. Men der startede vi teater, som vi kaldte Teater Nips, som stod for nye impulser på scenen. Og så her for et par år siden, så tænkte vi, hvordan fanden fornyer vi os? Altså, hvad skal vi nu? Hvad skal den næste udfordring være? Og så begyndte vi at tale om det her mærkelige fænomen, der hedder YouTube. Og så blev vi ligesom enige om, at det kunne være skide sjovt at kaste os ud i det, og ligesom bare hoppe i, hvor der er allerdybest, og hvor vi slet ikke kan bunde, og så håbe på, at der er nogen, der kaster en redningsvest til os. Ja. Og det gjorde vi så, begyndte at skrive på den her serie, som blev til Nips-kanalen, som selvfølgelig tager udgangspunkt i os selv og
virkelige verden, men som er i en fiktionsserie. Det er altid nemmere at skrive selvfølgelig noget, man kender, men det her er jo ikke kun noget, vi kender. Det her det er noget, som jeg skyder på de fleste kvinder kender. Write what you know. Og så den opbakning, vi har fået, er jo fuldstændig vanvittigt, og noget, vi aldrig havde tort at håbe på. Altså, så jeg tror også, at vi sådan kan sidde her og kigge på hinanden. Jeg er grundstolte. Altså virkelig, vi har fandme selv skrevet og produceret sammen med Troels. Altså sammen med Troels Schmidt, som er vores instruktør. Vi har selv skrevet, vi har selv produceret, vi har selv lavet alt på den her serie, og det må vi sgu godt sige selv er fucking sejt. Det må man godt. Og det skal man huske at sige, er stolt, ikke? At det laver. Bum. Men ikke skal ud. Jeg er lidt træt. Folk snakker altid om det der med konkurrenter, og med at om vi ikke konkurrerer med hinanden og sådan noget. Vi har faktisk aldrig set det sådan på den måde, fordi vi er så forskellige, og det er også det, der gør os så stærke sammen. Vi er virkelig forskellige, komplementerer hinanden rigtig godt. Hver for sig er vi stærke, men sammen er vi bare endnu stærkere, ikke? Så det der med at være konkurrenter, det har vi faktisk aldrig rigtig oplevet selv. Altså, vi har det der med, jo, vi er jo selvfølgelig alle 3 skuespillere samme alder. Nogle gange går vi til casting på de samme ting, men fordi vi er så forskellige, så ved vi også godt, at hvis Laura får rollen, så er det tydeligvis ikke mig, der skulle have den. Og plus, som vi også altid siger, det der med, altså jeg vil da hellere have, hvis jeg ikke skulle have rollen, vil jeg da meget hellere have Laura få den, eller Julie. Kun Laura, ikke Julie. Jeg vil helst have Laura få den. Altid mig, der bliver blevet for, det er faktisk... Det er det. Ikke altid, som jeg også kan se på video. Det er aldrig Laura. Nej. Det var tidligt. Det ligner dem ikke. Det ligner ikke Laura. Kom lort, Laura, men du lå bare det helt sejle, mand. Du har fucking lige fucket hele vores film. Nej, der skete ikke noget. Så I har kørt ind i hendes bil, eller hvad? Ja. Eller du har? De andre sagde, at der ikke var sket noget. Der er ikke sket noget. Nej, så Nips-kanalen er jo både noget i sig selv, kan man sige, med det er blevet den her YouTube-serie, men den udsprang jo i, at vi skal lave netop vores spillefilm Sensommer, eller hvad det nu kommer til at hedde. Og det er stadig det, der er målet, og det er også det, der kommer til at ske. Og hvad der så kommer derefter, der kommer nogle nye ting, så det er ligesom... Men når det er sagt, så har vi jo også fundet af Nips-kanalen, som vi måske startede som ligesom for at lave en verden der, at er kommet for at blive, fordi at vi også fundet af, at det univers kan vildt meget, og vi har overhovedet ikke, altså vi har jo kun ligesom skrabet overfladen af, hvad vi gerne vil med Nips-kanalen, ikke? Jeg prøver faktisk at sige noget klogt, og det er så svært. Undskyld. Vi larmer meget. Ja. Nej, men jeg tror bare, det er rigtig vigtigt også at sige, at for os er det her også et arbejdsfællesskab. Så der er også enormt meget, det er jo ret vigtigt at være et fællesskab faktisk. Og det der med, at vi jo tit er sådan nogle små satellitter, der render rundt, når man også bare er skuespiller eller selvstændig det hele taget, så er det rigtig fantastisk at have et arbejdsfællesskab. Så en ting er det, som vi selv ligesom kommer med, men det kunne da også være fantastisk, at man kan inddrage flere i det fællesskab. Altså, jeg tror ikke rigtig, at sådan, på den måde er der ikke nogen grænser for, at man kan sige, at det kan rigtig meget. Og jeg tror, at vi alle sammen er interesseret i et fællesskab faktisk. Og få rigtig meget ud af det fællesskab. Og det er så dejligt, at der er et sted, hvor man kan gå hen og enten lufte sin glæde, men også sine frustrationer og få noget hjælp. I den her gruppeterapi. I ved godt, men det er jo det der med, som jeg også sagde med, at vi er stærke hver for sig, men vi ligesom også er endnu stærkere sammen, ikke? Jo. Men det var alt det, jeg lige sagde. Ikke lige det. Vi griner meget sammen. Skide sjovt. Jeg synes også, det er skide sjovt. Jeg synes, det er røvgrinerne. Ja, jeg synes, I er sjove. Ja. Det er da fedt. Altså, det vil vi jo også gerne. Det er da fedt. Jeg synes også, I ser sjov ud. Livet kan sgu godt være en udfordring, men ikke. Jamen det er det. Hvad skulle du sige? Nej, ikke noget. Jeg bare troede, du skulle sige, at livet kan være en kæmpe lort. Og det er bare dejligt at kunne grine af dig, men altså, det er meget svært at blive ved med at være i dårlig humør, men vi kan faktisk også være seriøse, man tror det ikke. Og få diskuteret nogle vigtige ting og sådan noget. Der går nøgne mænd rundt i baggrunden, jeg ved ikke, om man kan se, men sådan er vores kærlighed. Altså, det er bare, jonglerer bare mænd. Sådan, når vi går på arbejde. Nej, det mænd over det hele. Og det er bare super fedt at kunne ligesom, som Laura siger, at spille bold op af nogle andre, og som forstår en og ved, man kommer fra, og så måske se, at det hele nok skal gå på den ene eller anden måde. Og det er jo så fedt, at man kan gå ud og lave ting hver for sig, fordi det skal man jo også. Og så kan man ligesom, så har man det der kreative fællesskab, som er rigtig vigtigt. Havde det været 70'erne, så havde vi nok gået i kollektiv. Det er en tanke, jeg fik. Hvor vildt man kunne høre dig over det hele. Synes bare ikke, du håndterer det skide fedt. Og det kan godt være, jeg kan godt høre, at jeg hæver stemmen. Ja, det gør du. Det er virkelig irriterende at høre på. Det er virkelig, virkelig. Det skulle være et lydisoleret kollektiv.